God dag alle sammen. Velkommen til Lad os komme kanal, hvor vi i dag skal lave en Minecraft video. Det er den 21. december. Glædelig jul til jer alle sammen. Vi skal over tænde dyr. Jeg spørger. På tændknappen. Og i morgen for den største gang, og også regne med, at der kommer en video. Også noget Minecraft, tror jeg, jeg ved bare til nu. Og jeg har ønsket jer bare fucking glædelig jul. Tak for de 11 subs. Jeg har lige lavet en lille 11 subs special, en 30 sekunders video. Tusind tak for de 11 subs. Så til de 11 subs, der tænker jeg, det skal vi have en Minecraft video med. Så yes. Så lad os bare game lidt. Og mit kamerastatur er overvalgt muligt. Så kan det blive meget bedre. Jeg ønsker jer alle rigtig god jul. Så yes. Sådan der. Yes. Ja, vi skal spille noget Minecraft i dag, og yes. Jeg håber. Så faktisk, nu er vi klar til at lave en retro video. Så lad os bare lad os bare få åbnet Minecraft op, fordi det er en Minecraft video, vi laver i dag. Og jeg ved godt, der har været lidt for lidt Minecraft video op på min kanal. Det vil jeg desuden gøre bedre i den her episode. Altså, jeg vil gøre mig lidt bedre til at lave ting. Gå ind og spille lidt på min verden og lidt. Jeg har lige brugt den hen. Det klarer vi da. Og I kan se, der er en PS3. Og hvis jeg har noget larm eller et eller andet, så er det min mor eller far, der er ved at lave lidt af hver. Så lad os bare komme der. Og hvis min far kommer ind og spørger, om vi skal have vores juletræ, så kommer der lige en del 2 af videoen. Så jeg håber, det bliver en 2 timers video. Jeg krydser så finder. Jeg kigger lige hurtigt. Lad os bare. Ellers skal vi rundt på en server. Den finder vi ud af om lidt. Når den ikke gider komme frem. Jeg optager, men det er lige meget. Du går ind på at redigere bare. Ja, jeg redigerer bare. Så yes. Nu vender vi bare. Sådan der. Prøv at se. Man skal dobbeltklikke, guys. Man skal dobbeltklikke. Oh my god. Og jeg forresten har også hørt, der kommer ind på min server. Der skal vi også bygge jackpot. Woo! Okay. Så lad os bare komme i gang. Og tusind tak for responsen for
en lille bitte serie. Jeg håber, det kan I lide indtil videre. Det her det er bare mit midlertidige setup, guys. Det er mit midlertidige. Og yeah. Så ja. Jeg håber altså, I kan lide den her video. Og jeg håber virkelig, den bliver en time. Eller... Og jeg regner også med, at der kommer noget Farming Simulator 2015 op. Hallo, lad være med at Red Chris med 17'eren. Det er bare blevet lidt bedre. Så det er det værd. Ellers kom ind på min fra verden. Og det var bare min far, der kom ind der. Jeg håber, I kunne lide den sidste video der, hvor vi må prøve at falde det der juletræ. Tak for al den respons for den. Og hvis I vil lave mig nogle banner, så skriv det endelig i chatten. Jeg vil tage så godt imod af den respons, som I giver mig. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor det her hus er her. Det var ikke den der, vi skulle spænde på, det var den. $12. Så her kan vi ikke godt lige. Hvad er du lige der? Det var sådan der 11. Altså, Emma, hun så. Ja, her kan jeg se det der en server, som det der. Hej. Det er forresten Vi har en nål i det sted. her er lidt af hver, som det er lovligt. Det er midlertidigt. Og hvis du synes, at det tager lidt for lang tid og sådan noget, så bare kommer videre. Og nu kan jeg huske, hvor min verden er. Den er på næser. Så lad os bare trykke Create Reward. Skal vi flytte det bord her, hva'? Ja, det skal vi muligvis. Så ja, vi kan om fra der til 3K. Creative. Og så går vi ind her. Så går vi her. Der. Går vi her. Create Reward. Så det her, det bliver vores Skyblock-serie. Hallo, jeg vil blive så glad, hvis I bliver meget nok respons til men det her, det bliver vores Skyblock. Let's play. Så yes. Jeg kommer lige på det i 2 sekunder. Minutter. Godt er det. Kom nu bare. Kan du hjælpe med at have fag ud fra dem? Ses i næste episode. Og